Jeg har glædet mig hele måneden til den her dag. For i aften er det nemlig juleaften. Jeg synes næsten, jeg kan se det over det hele. Troldeskoven ser helt anderledes julet ud. Og hvad er det, der stikker ud af postkassen? Må jeg se. Nej, et flot julekort. Men ved du dog kort til mig? Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Hvad står der? Glædeligt jul til Troldrik. Det har været den sjoveste julemåned, vi nogensinde har haft. Hilsen, posten, postmesteren, nissen og Bubber. Nej, hvor var det kendt af dem at sende mig et julekort.